Jonas er verdens pæneste navn. Hvis du ikke ringer til ham nu, så vil du måske ære dig resten af dit liv. Hej, det er Jonas. Hej Jonas, det er Carla. Du kan bare komme efter skole. Det er så sjovt at bo på børnehjem. Nogle gange. Det er alligevel ret vildt, så meget ligner hinanden. Der er den rigtige mor. Hvad så? Er det din nye kæreste? Gud dig. Hvad sker der her? Jeg kan godt forstå, at du er ked af det. Jeg forstår ikke en skid. Du har en far og en mor, der vil gøre alt for. Du har da også en familie et eller andet sted. Du har en mor, der er født, og du ved bare ikke, hvor hun er. Har du ikke en dåbsattest eller et eller andet, så kan vi jo se, hvem hun hedder. Måske er den på kontoret. Men jeg må ikke vide, hvem hun er. Kunne vi ikke prøve at få fat i den alligevel? Hvad laver I herinde? Vi skal finde Jonas' mor. Sikker på, du har lyst til at finde hende? Du kommer fra Aarhus. Jeg tager med dig. Synger faktisk ret godt. Har I vist jeres billet? Løb! Hallo! Vi kan måske spørge Sporløs, om de kunne hjælpe os med at finde din mor. Gæt lige, hvor jeg er. Helt ærlig, Carla, jeg har jo ikke en chance. Jeg er i Jylland med Jonas. Jeg tror måske godt, han kan lide mig en lille smule. Hvad, er I ikke lidt for små til at være så sent ude? I kan ikke komme hjem. Nogle gange er man lille, nogle gange er man stor. I må bare lære at leve med det.